Hej alle sammen, og velkommen til den her vlog. I dag er det den 29. december 2016, og i dag der skal jeg ud og købe sådan noget nytårstøj-agtigt sammen med Silje, min bedste veninde. Og ja, så tænkte jeg ville vlogge. Hun hader, når jeg vlogger, og hun ved ikke, at jeg vlogger i dag, så det bliver sjovt. Det bliver spændende. Men ja, vi skal i hvert fald i Fields og købe noget nytårstøj og hygge der. Så ja, men jeg skal mødes med hende om en halv time. Og jeg har hverken noget at lave mit hår eller min makeup, så altså, jeg har lidt travlt. Fordi at i stedet for at bruge min sådan der morgen på at gøre det, har jeg bare brugt den på at se YouTube. Så det altså var dumt. Men ja. Gud, ej! Der er kommet flere videoer. Okay, ja. Okay, jeg har fucking travlt, så ja. Vi ses, når jeg ser lidt pænt ud end det her. Okay, så lige nu er klokken sådan der 3 minutter over 12, så jeg skulle have været der for 3 minutter siden. Perfekt, ikke også? Nej, på ingen måde, Inger. Så, men i hvert fald så er jeg på vej ned til bilen, så min mor kan komme hen til Cecilie. Og ja, mit outfit. Jeg blev nødt til at skifte trøje, for jeg blev irriteret. Fordi jeg spildte selvfølgelig foundation på min trøje, altså. Så kender man mig igen, var. Det er det, man gør. Men ja. Ej, det er dejligt vejr i dag. Det er ikke engang koldt, men sådan der mit outfit ser sådan her ud, fordi det ligesom det skulle have været meget flottere, ikke også? Men så spildte jeg på den trøje, jeg skulle have på. Så det var nederen. Men i hvert fald, så er jeg i hvert fald på vej hjem til Cecilia klokken 3 minutter over 12, fordi det har jeg dum. Jeg ringer lige til hende. Okay, så er jeg kommet hjem til Cecilia, og Cecilia er ikke klar, så jeg behøver slet ikke at stresse så meget, som jeg gjorde. Hun er i gang med at lave sine øjenvipper, og hun er fucking sur over, at jeg vlogger, fordi hun æder, når jeg vlogger. Fordi hun synes altid, hun er grim, hvilket hun ikke er, så det er irriterende. Men i hvert fald, så ja, skal den godt at fokusere på mit ansigt. Klokken er lige nu. Hvad er klokken? Jeg ved ikke se, hvad den er. Wow. Klokken er 12:19. Fik du min 12-12? Hvad? Ja, fik du min 12-12? Fuck nej, jeg sagde det til min mor. Bitch. Det gjorde jeg også. Du var sådan der. Nej. Ja, jeg sagde sådan 12, du skulle være en Red Bull, og så sådan, nej. Ja, det var sådan, det var sådan mig. Men vi skal i hvert fald snart afsted, når Cecilie hun lige er ved at være klar. Så yes. Ej, hvorfor ser det så klamt ud, når det er fordi man gør sådan her? Wow, Inger. Jeg gjorde præcis Cecilie, jeg gjorde sådan her. Og så var jeg sådan, hvorfor ser det så klamt? Ej, det var grimt dog. Ja. Ej, men det er faktisk rigtig svært for os, fordi mig og Cecilie, vi har ikke set hinanden i sådan der en dag. Nå ja. Og vi plejer at se hinanden hver dag og sove sammen hver dag. Og nu fik Cecilie stuerrest, fordi hun var dum. Jeg var ikke dum, men jeg var bare glemt tiden. Ja, hun var dum. Så hun gjorde alle bange, inklusive mig. Så derfor fik hun stuerrest, så vi kunne ikke være sammen i går, og det var rigtig tragisk. Og vi var heller ikke sammen, vi var sammen lidt i forgårs, men ikke så meget. Fucking tragisk jo. Ja. Men når vi har været i Fields, skal vi til Desperate Housewife. Det skal vi, mand. Jeg gad ikke at se det uden dig. Jeg prøvede at begynde, og jeg var sådan, nej, det virker forkert. Hvor kan du se det henne? Det skal jeg ikke sige for tidspunkt, mens jeg filmer. De sagde, at de ville blive til noget, men det blev vi. Friendship goals as fuck. Ja. Jeg sværger, jeg gider ikke. Nej, Sille. Hvor er du sød. Hvor du kom. Okay, så er vi lige ude og kigge på tøj lige nu. Og det er lidt akavet, fordi der er mennesker over det hele. Ej, præcis det der. Hold det grimt. Det skulle da for mærkeligt. Jeg kan lide. Hvor er du grimt. Lige nu er vi i Message. Og vi leder efter sådan nytårstøj til os. Hold da op, fancy. Sille, var det ikke noget for dig? Jeg tror på det. Nå, vi er i hvert fald ude og lede efter, hvad der hedder nytårstøj. Og vi skal også finde, hvad der hedder øjenvipper og sådan noget. Falske øjenvipper. Fordi vi har aldrig falske øjenvipper på. Og det skal vi have på nytårsaften. Og vi kan ikke finde ud af det. Ej, hvor er det skræmt. Synes du, det er pinligt? Jeg synes, det er kikset. Okay, så vi har
Okay, fuck jeg selv højt. Vi har købt, hvad der hedder tøj, nytårstøj, og lige nu er vi på King Ferris. Vi smager også fucking dårligt der på sauce. Du det siger? Og nu er vi på KFC, fordi vi har aldrig været her før. Men jeg tror også, at de her er gode, Sille. Vi anbefaler det ikke, det er lort. Du har kun smagt pomfritterne. Jeg er sovsen. Høj dog. Ja, men jeg tror også, at de her er gode. Du bliver nødt til at være optimistisk. Har du mødt mig? Okay, taste test. Er den god? De kunne have været bedre. Så jeg tror, at vi konkluderer, at det ikke er siger lort. Jeg ville have sagt, at det kunne have været bedre, men nej, okay. Så vi kigger på Burger King i stedet for. Fordi at, ja, det var virkelig lort, det King Ferris Chicken KFC. Kan vi ikke bare sige det så? Det var virkelig dårligt. Så vi gik på Burger King, og for os til at gå på Burger King er meget svært, fordi der er ikke nogen af os, der kan lide Burger King. Men det er bedre end KFC, så ja. No hate. No hate, hvis I godt kan lide KFC. Eller Burger King. Eller Burger King. Men Mac'en er altså... Ej, se min lille sød dobbelthage. Men Mac'en er altså seriøs, sådan der. Okay, så lige nu er klokken... Lige nu er klokken 17:11. Og vi er lige kommet hjem fra Fields. Efter vi var i, hvad det hedder... på Burger King, der tog vi i Frederiksberg Center. Fordi vi skulle købe, hvad det hedder, sådan eyelash extensions. Og vi købte også nogle falske negle. Gud, mine negle er grimme. Lad mig kigge på dem. Og så købte vi også noget neglelim og noget eyelash lim. Og lige nu er vi hjemme ved Sille igen, fordi hun skal hente noget make-up. Og så skal vi hjem til mig igen. So, that's pretty cool. Men ja, men i hvert fald så... ja, så vi er i hvert fald hjemme ved Sille. Og vores kjole, vi købte den flotteste kjole. Vi købte den samme kjole, mig og Cecilie. Så vi har sådan der venindekjole. Fuck, det bliver cute. Drengene bliver så sure på os. Jeg sværger, at drengene bliver sure på os, Sille. De bliver så sure. For de synes, vi får meget sammen, og de synes, at vi er sådan der, alt for sådan der venindeagtige, ikke også? Så vi var sådan der, fuck ja. Så ja, men det var faktisk en rigtig flot kjole, lige på sådan her. Okay, det er sådan der, alt hvad vi har købt. Okay, det er fedt, det kan I sådan der slet ikke se. Kan I fornemme det? Vi har købt sygt mange af dem her, fordi de her de er meget nemmere at tage på. Og det bliver meget sådan der flottere resultat. Ja. Og så kan vi... okay, kjolen er her. Kan I fornemme, hvor flot den er? Yes! Okay, så nu er vi på vej hjem til mig. Og ja... That is what happening. Og jeg har købt sådan en der fake nose ring. Fordi ja, den gider jeg jo heller ikke. Slap af, Sille. Wow. Fordi, hvad det hedder... fordi det kunne være ret nice til nytårsaften, tror jeg. Og jeg synes bare, det ser sygt nice ud. Så... så fucking nice ud. Sille, hvad for mig? Hun går bare i forhold på noget. Men ja, i hvert fald. Nu er vi i hvert fald på vej hjem til mig. Og vi skal gå hele vejen fucking langt. Men Sille har nogle aggressioner, som hun skal af med. Hvorfor gider den ikke fokusere? Nå. Sille har nogle aggressioner, hun skal komme af med. Så derfor er det sådan ret nødvendigt, at vi går den hele vejen hjem til mig. Og så skulle vi også lige forbi nogle mennesker på vejen. Så. Sille! Everything's gonna be okay. Det er fucking at vente på. Hun er... fuck, du er syg i hovedet. Du er jo syg, skat. Hun har lige smadret. Hvad var det, du smadrede? Var det den der gode parfume? Ja. Ej, nu dufter der sygt godt her. Okay. To ride out. Ej, jeg tror, ligner jeg en, der overskud til den ad. Hun var død, mand. Ej, men altså. Lad os høre en eller anden fucking dø på sangen, mand, som kan sådan få dårligt. Hold da op. Jeg ved, hvad vi skal høre den der sang, hvor alle dør. Der er en, der er i dårlig humør i dag. Kan man sådan mærke det på energien? Ja, er du klar til at høre? Vi har været i vildt godt humør hele dagen. Ja. Det gad man sikkert være med. Sådan der. Nej, ikke den, Sille. Jeg er glad i år. Jeg er ikke en bil længere. Nej, du gør ej. Nej, så lad os høre sangen.
Hvilken vej vi skal? Så god en veninde er hun tror mig med, at hun enten begår hun selvmord, eller så hører vi min hadesang. Shoutout til Sille for at være så god en veninde. Okay, vi er kommet hjem, og vi spiser pizza. Min mor lavede pizza til os. Og it tastes very good. Eller sådan, nej, den smager faktisk virkelig lort. Men den smager så meget bedre end den anden. Alt det mad, vi har fået i dag, smager lort. Det er virkelig en gårsdag. Det er. Ja, det er sgu da. Den har været en god dag. Der er sket gode ting. Der er sket dårlige ting. Det har været en dag. En klam baggrund. Det er en fantastisk baggrund. Den er en klam baggrund, hun har så. Det er fucking uschammerende, at jeg taler med mad i munden, men altså, heller ikke kender mig. Jeg er uschammerende. Vi har prøvet en masse nytårskjoler. Eller jeg har. Sille har også. Og vi ved ikke rigtig, hvad vi så på nytårsaften. Det finder vi ud af. Vi overvejer lidt sådan der at dukke op til den der fest. Det er jo ikke fest, det vi skal til. Det er jo også bare trist at sige. Men dukke op sådan der i joggingbukser. Og ja. Fuck. Men det bliver de bare fucking sure over, så vi ser lige på det. Hvad er det, vi hører? Nå. Okay, update. Jeg har lige siddet og redigeret i sådan der over en time eller sådan noget. Men Cecilia fik lov at vælge, hvad det hedder, sangen. Hun sad over ved computeren og valgte sangen. Og Cecilia skruer helt op, fordi jeg sidder med høretelefoner på. Så hun kan høre det fucking højt, ikke også? Så kommer hun tilbage, mens hun har skruet højt op, og hun har bare søgt på en sang. Og så kommer hun tilbage. Og nu kommer der alle mulige lortesange, som vi ikke kender. Som er fucking dårligt. Der kommer sådan noget trap-musik og jazzmusik. Og det er sådan, og det er virkelig højt. Og der er ikke nogen af os, der gider at rejse os. Så vi sidder bare for eksempel selv her, og det er rigtig, rigtig tragisk. Men den gode nyhed... Prøv lige at høre det der. Okay, det er jo fedt, men det andet, det var sådan her... Det var da ikke godt. Ej, jo, det skulle da okay. Indtil videre, prøv at høre det. Du er ikke gang i, mand. Ja, men det er jo ikke... Det er jo ikke hyggeligt. Det er jo ikke hyggeligt, altså. Jo. Nej, det bliver hyggeligt nytårsaften, men ikke når vi sidder her. Jeg synes, det er hyggeligt. Vær stille. Kan du heller ikke hentet vand? Hvad? Jeg vil heller ikke overskud til at hente vand. Har du ikke fået noget at drikke? Nej, Inger har fået noget at drikke. Har du fået noget at drikke? Nej! Du gad ikke at hente det. Jeg spurgte for 2 timer siden, om hun gad række mig vandet, som hun så tættest på, og hun sagde tro på det. Og hun er kommet herhen flere gange, og hun har stadig ikke givet mig vandet. Jeg glemte det. Og jeg sidder stadig her, og stadig ikke fået noget vand. Hold kæft, hvor er det sådan for mig. Hold kæft, hvor er det sjovt. Og jeg skal sidde lidt til det der lortemusik, fordi du ikke gider at ændre det. Jeg skal kalde på din mor. Kan ikke få din mor til? Må du kalde på min mor og sige, hun skal skrue ned, så vi kan... Og vi kan hvad? Men det kan... Ja. Og det kan skifte sig. Hun vidste ikke engang, hvordan hun skulle skrue ned. Kan vi ikke lige skifte herfra på din? Nej. Gud, jo, det kan vi sgu da. Jeg er fucking seriøs. Men vi kan ikke skrue ned. Man kan jo skifte. Giv mig. Jeg ved sgu da ikke. Ej, Gud. Seriøst, lige så langt så, vi kunne gøre det. Ej, fuck. Gud. Jeg vidste ikke, at du kom sådan noget bagefter den sang. Her i vores kvarter er vi vant til at slås. Homie, hold dit hoved højt. En eller anden dag vender jeg tilbage, så lad dem alle se. Når vi ruller ned ad gaden i min nye BMW. En eller anden dag Vender jeg tilbage, så lad dem alle se. Når jeg ruller ned ad gaden i min nye BMW. Når jeg ruller ned ad gaden i min nye BMW. Jeg ville have gjort det med dig, men du var sådan en sovespiller. Vender jeg tilbage, så lad dem alle se. Når jeg ruller ned ad gaden i min nye BMW. Vender jeg tilbage, så lad dem alle se. Jeg ruller ned ad gaden i min nye BMW.
til. Det var lige før det gode. Nej, det var ved at slutte, skat. Hej, Grim. Du er så dejlig, ja. Men Du hader ham bare. nej, jeg elsker ham. Du synes, han er grim. Det er der ikke noget med, at jeg ikke elsker ham. Jeg må ikke have. Nå, jeg er i hvert fald i gang med at uploade video. Og det tager fucking lang tid, fordi der er et eller andet... Det tager virkelig lang tid, at... Nå, så det var min mobil på. Det tager virkelig lang tid, og det er pisseirriterende. Jeg var så grim. Se hvor lang tid det tager. Og det der er ikke engang sikkert. Fordi sådan der... Kan I se hvor lang tid det tager? Det der er ikke engang sikkert. Fordi så nogle gange, så siger den det der. Og så nogle gange, så siger den slet ikke noget. Wow. Hvor er du kær, ven. Hvis du begynder at gø, så lad ned. Ej, det gør jeg ikke, vel, fordi du ved, hvor højt jeg elsker dig. Ej, nej. Gør den BT. Nej, det skal ikke være forberedt, jo. Du skal være helt ved hvorfor lader du den gøre det? Den slikker mig bare på hånden, jo. Tænk på, hvor den har været sådan der tunge. Nå, men overvej det. Hvor BT. Nå, jeg synes altså ikke, du er ulækker BT. Jeg synes, din tunge er ulækker. Hvor er han dog kær. Se en lille dobbelthage. Hvad hedder din? Så ser hvor sød den er. Se, jeg kan godt lide en dobbelthage. Du kan godt lide en stoppelhage, men du kan ikke lide den. Jo, jeg kan også godt lide en næse. Så hvor stor dens næse er. Okay, så lige nu så er klokken 1, og vi skal tage i seng. Vi er i gang med at spise. Sille vil ikke vise sig, fordi hun har ikke make-up på længere. Men vi har BT, som prøver at spise vores mad. Og ja, vi har bare varmet nogle pølsehoveder fra 7-Eleven. Og så, men vi skal i hvert fald... Men vi skal i hvert fald til at sove. Så vil jeg bare slutte vloggen af nu. Det har været en meget hyggelig dag. Men der er sket mange nederen ting. Okay. Men det har været mega hyggeligt, selvom maden har været lort. Ja. Det her er sådan det bedste mad, vi har fået hele dagen. Så. Men ja. Tusind tak, fordi I gør så med. I kan abonnere til min second channel, hvis I har lyst. I kan også abonnere til min main channel, der vil være længe nede i min beskrivelse. Men ja. Jeg har rigtig meget fedt til dig. Ej. Hun kan ikke lide sådan der, det gode på kylling. Sådan der. Ja, hun kan heller ikke lide sådan der. Når vi spiser hot wings, så kan hun ikke lide, hvad det hedder, skinnet. Ja, men i hvert fald tusind tak, fordi I gad så med. Jeg elsker rigtig, rigtig højt. Og så ses vi selvfølgelig i min næste vlog. Hej hej. Sig farvel, Bil. Hej.